Hej og velkommen til dagens video. Kender du det her med at hoppe op på badevægten, når ugen den er om? Og når du kigger ned på tallet, så kan du enten se, at du har taget lidt på, at vægten står stille, og du er i hvert fald ikke i tvivl om, du ikke har tabt dig, som du ellers ønskede. Og så begynder selvkritikken ellers at ramle. Hvordan kan det dog være, at du ikke formår at skabe resultater? Hvis du kender den her situation, den her oplevelse, den her fornemmelse af ikke at få skabt de resultater, du ønsker på badevægten, så tag og smid et like på dagens video, hvor vi tager et kig på, om du alligevel har skabt resultater, du burde være stolt af, og hvorfor det næsten altid giver mening at pakke din selvkritik langt, langt væk. Jeg har igennem en del år efterhånden arbejdet med en del klienter, og rigtig mange af dem har jo oplevet det her med at komme igennem en uge og hoppe op på badevægten og opleve lige præcis det scenarie, som jeg indledte videoen med. Hvor tallet på badevægten ikke afspejler den forventning, vedkommende klienten havde, da vedkommende hopper op på badevægten. Det her med, at tallet viser, at der enten er en vægtstigning eller vægten står stille, der er i hvert fald ikke et vægttab, som forventningen ellers er rettet mod. Og det er klart, umiddelbart, så når forventningen ikke afspejler virkeligheden, så bliver vi typisk skuffet, og så har vi forskellige følelser forbundet med den her skuffelse her. Rigtig mange ender i selvkritik, hård selvkritik og skyld og skam og selvbebrejdelse. Og ofte kan det desværre lede til en dominoeffekt, som rigtig ofte ender ud med, at vi træffer flere på hinanden dårlige valg. Typisk madvalg, hvis det er i forhold til vægttab. Jamen så kan vi rigtig ofte komme til at gøre skaden, eller i hvert fald situationen, endnu værre. Og pointen med den her video, det er egentlig at invitere dig til at prøve at give slip på den her selvkritik, fordi når du bliver bevidst om, at din selvkritik, den rent faktisk ofte ender ud med en negativ dominoeffekt, som egentlig bare gør situationen værre på lang bane, så er det egentlig ikke særligt støttende for dig eller fremmende for de resultater, du ønsker, at du igen og igen tager den store hammer frem og slår dig selv oven i hovedet, bebrejder dig selv for ikke at kan holde fast, bebrejder dig selv for at falde i skyld, skam og ja, kritiserer dig selv, sådan at du rent faktisk skaber en værre situation end den du har på nuværende tidspunkt. Den anden ting, der giver rigtig god mening at rette din opmærksomhed og dit fokus imod, når vægten enten er steget eller den står stille, når du ikke har opnået det vægttab, som din forventning og forhåbning er rettet imod, det er: hvad er årsagen til det her? Hvad kan årsagen rent faktisk være? Og det, jeg har hørt rigtig mange gange hos de klienter, jeg har haft fornøjelsen af at hjælpe gennem tiden, det er det her med, at jamen, de har egentlig måske haft en fødselsdag i løbet af ugen, eller de vidste godt, de hyggede lidt ekstra med noget snoller og nogle ting og sager fredag aften. Og der er typisk nogle ting, der sådan springer i øjnene, når vi lige prøver at reflektere over, hvad kan årsagen være til, at vægten står stille, eller den er steget. Det kan også være nogen, der har oplevet en stressende uge på arbejdet, eller på anden måde en hektisk hverdag, som har udfordret deres stabile vaner, som ellers er dem, der hjælper dem til at blive på sporet. Og uanset hvad det måtte være, så er der næsten altid en eller anden årsag, en fornuftig grund til, at resultatet på badevægten ser ud, som det gør, hvad enten den står stille, eller den er steget lidt. Pointen med den her video, det er dels at inviter dig til at prøve at slippe lidt mere af den selvkritik, som sjældent hjælper dig til at skabe de resultater, du er ude efter på den lange bane. Og derudover, prøv at invitere dig til at prøve at betragte det resultat, du nu har, når du hopper op på badevægten. Hvad enten det er en vægtstigning, eller at vægten står stille. Det er i hvert fald ikke det vægttab, som du havde en forhåbning om og en forventning omkring. Når det sker, så er videoens pointe her at invitere dig til og prøve at se på det resultat, der trods alt er på badevægten, som noget, der måske alligevel fortjener et skulderklap frem for selvkritik. Forstået på den måde, at hvis du har haft en hektisk uge med voldsom stress, hvor dine vanemæssige rutiner, som ellers holder dig på sporet og gør, at du egentlig har måske bevæget dig ned i vægt gennem flere uger, at det har været voldsomt udfordret på grund af en stressende, hektisk uge, hvor alle vanerne de har været kastet op i luften. Det kan også være, at du har været på farten, det kan være, at du har været ude at rejse, det kan være, at der har været fødselsdag, arrangementer, det kan være tusind forskellige ting. Men ved at prøve at reflektere over din uge og prøve at være nysgerrig på, hvad årsagerne til det her kan være, så er det rigtig ofte, at der kan dukke 1, 2, 3 ting, eller en rigtig god grund, for eksempel en hæsblæsende, stressende uge, der dukker op, og så er der rent faktisk et hvorfor. Et hvorfor bag resultatet. Og det vi rigtig ofte kan komme frem til, og det der måske alligevel i sidste ende fortjener et skulderklap frem for selvkritik, det er det her med, at
hvis du nu ikke havde formået at holde ved vanerne og de gode valg og det bedre valg og moderere mængden, bare nogenlunde, altså nogle af alle de ting, adfærdsmæssige ting, som du dag efter dag har gjort en indsats for rent faktisk at holde ved, jamen hvad har resultatet så ikke været? Så har du haft en endnu større vægtstigning, eller også så har vægten ikke stået stille, men så har vægten rent faktisk steget. Så det er det, jeg mener med at prøve at se det resultat, du har skabt, som et, der måske alligevel fortjener et skulderklap, frem for selvkritik. Selvkritikken hjælper sjældent, men når vi nu har et resultat, og der måske er 1, 2, 3, 4, 5, 10 gode grunde til, at resultatet ser ud, som det gør, og du alligevel har gjort en indsats hver eneste dag for at forsøge at holde fast i dine mad-, motions- og livsstilsvaner, dem, som du godt ved, vil holde dig på rette kurs og vil hjælpe dig til at skabe resultater på den lange bane. Jamen hvad nu hvis ikke du har gjort det? Så har resultatet været endnu værre. Men det er det ikke. Det er faktisk bedre, end det kunne have været. Og når det er bedre, end det kunne have været, så er spørgsmålet, om ikke du i sidste ende fortjener et skulderklap. Selvom vægten står stille, eller du har taget en lille smule på, så kan det rent faktisk være et flot resultat, hvis du har haft en stressfyldt, hektisk uge, der har udfordret valg, vaner, handlinger, adfærd, dine rutiner, mad, motions- og livsstilsvaner helt vildt, så kan det være et helt fantastisk flot resultat. Tag dog alligevel, når du har givet dig selv det velfortjente skulderklap, som jeg er sikker på, du måske i bund og grund fortjener, når du prøver at reflektere lidt over din uge og prøver at gå til det med lidt sund fornuft og lidt mere støttende. Jamen, så tag og find ud af, om der er nogle småjusteringer, som du kan implementere i din helt personlige slagplan til næste uge. Og se så derpå, fra uge til uge, om du på en eller anden måde kan hjælpe dig selv, støtte dig selv til også i stressende uger, og lykkes endnu bedre. Jeg håber, videoen her vil hjælpe dig til at slippe noget af den hårde selvkritik, som du måske har tendens til at hælde ud over dig selv i spandevis, når vægten enten står stille, eller du har taget lidt på i vægt. Og prøv at spotte de resultater, som måske i bund og grund mest af alt fortjener et skulderklap. Og så håber jeg naturligvis også, at du vil smide videoen et like og abonnere på YouTube-kanalen for mange flere tips, tricks og lifehacks til at leve bedre. Det vil betyde rigtig meget, hvis du lige smider det like og abonnerer på YouTube-kanalen, for det betyder, at jeg kan komme videre ud med min gode intention om at hjælpe mange flere mennesker godt på vej i det gode liv. Tusind tak, fordi du kiggede med, og til vi ses i næste video. Lev bedre og have det fantastisk.